Hej Facebook, mit navn er Martin Vinder fra Nye Bolig Skanderborg Ry. I dag har jeg taget jer med ud på Skovlyvej nummer 12 ude i Elling, en ejendom, som vi lige har solgt. Jeg står sammen med sælger Tina, og Tina vil lige sige et par ord om, hvordan forløbet har været. Ja, da vi kontaktede Nye Bolig Skanderborg, havde de allerede haft vores hus til salg i omkring 5 måneder. Så vi trængte til at finde en mægler, som kunne sparke lidt energi i det her hussalg. Det har vi fået med Nye Bolig Skanderborg. Vi fik masser af fremvisninger, og vi endte faktisk med at have hele 2 købere i spil. Vi solgte huset her i Jørgensbro. Det lyder rigtig godt. Jeg vil i hvert fald sige tak for samarbejdet, Tina. Og nu har vi fået det solgt på, og rigtig glædelig jul til jer. Har I brug for at få solgt jeres ejendom, så endelig giv os et kald på 86 52 5. Glædelig jul.